Thank you very much. Wishing the two teams best of luck in their match today. Ladies and gentlemen, now the countdown for the throw-off. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. For Denmark, player number 8, Emil Darling. And another one for Denmark, player number 2, Jeppe Poulsen. All for Denmark, player number 5, Jakob Daller. Goal for Tunisia, player number 88, Mehdi Debar.
Jesper Kjaga. Goal for Tunisia, player number 88, Mehdi Tabar. Ikke en byld, der skal prikkes hul på. Fosset ud. Han har fosset ind med tekniske fejl for danskerne i opgør mod amerikanerne. Mustafa Jmour. Jmour på den tunesiske streg for at åbne sin målkonto i opgøret. Og holder en lille smule snor i danskerne. 2 i streg for Tunesien. Scorede altså også 5 gange. Mustafa Jmour, 18-årig stregspiller for Tunesien. Og en mand, de skal holde vågent øje med. Danskerne. Hans Boysen udfordrer også en af de spillere, som Dennis Bo Jensen beskrev som hårdest ramt op til det her opgør. Altså en af den håndfuld spillere, som sygdommen stadig havde bedst tag i. Sammen med Carl Poulsen, den eneste af de spillere, der blev nævnt, som har fået lov til at starte kampen. Emil Darling skulle være en lidt bedre forfatning. Scorer for anden gang. Udover Magnus Boysen, så er det altså Frederik Nygaard, som er, som sagt, så syg, at han er blevet hjemme på hotellet og ukampdygtig til den sidste gruppekamp. Så er det Snor Bang, Oscar Hansen, der også stadig skulle være blandt dem, der er hårdest ramt af sygdommen, der trods alt er i retræte. Og vi krydser fingre for, at Danmark er helt sygdomsfri, når de tager hul på mellemrunden. Hvis det her resultat det holder, som det står lige nu, dansk sejr. Det er selvfølgelig tidligt efter 6,5 minutter, men en dansk sejr vil betyde mellemrunde fra på mandag. En stor redning fra Carl Poulsen. GOG-keeperen, der efter sommer skal en tur til Nordsjælland. Tilbage til den egen, som han også oprindeligt var fra, inden han tog til Gudme for at gå på efterskole. Han tog ord for at gå på efterskole. En teknisk fejl igen fra danskerne, og Tunesien med mulighed for at reducere det danske forspring til en enkelt igen. Og Magdi Tilbær brænder straffekastet og scorer så på opsamlingen. Jakob Dahlager går i gulvet, og det lugter en udvisning. Det bliver det også til Saifuddin Awadi.
Lige en hånd op i halsen på Jakob Dallager der. Det er jo et ren GOG bagkæde, der indleder opgøret for Danmark. Dallager, Emil Darling og Magnus Boysen hører alle til på Fyn i deres hjemlige klub. Magnus Boysen får prikket hul på målbylden, scorede bare en enkelt gang i kampen mod USA, hvor han også startede på bænken, og formentlig også der var hårdt ramt af sygdom. Skulle igennem det opgør, ligesom rigtig mange andre danskere, efter at have gjort det rigtig fint mod Tjekkiet i første kamp. 5 mål på 5 forsøg og en titel som man of the match. Bare 17 år gammel, en af de hele 9 spillere fra årgang 2007, som Danmark har taget med. Altså den yngste af de 2 årgange, som spiller med ved den her U19-slutrunde. Karl Poulsen med en pligtredning. Svære betingelser for Kleberg. Først den ene vej, så den anden. Igen plads til Magnus Boysen, men den her gang, der er der altså lukket målet af Elias Borgi med en stor redning. Tuneserne, der er jo blandt andet udmærker sig ved at have hele 3 målmænd og vælge imellem. Også 3 målmænd, som har fået spilletid i turneringen indtil videre, og som alle 3 er i truppen på kampdag. Det er de altså også i dag. Borgi, der har fået chancen fra start. Ja, han er altså skarp derinde. Timour. Stærk fysik og holder Jakob Dallager på afstand. Skaber pladsen til sig selv, som bolden lige bliver lagt ind i, og så scorer han sikkert. Og samtidig er den tunesiske udvisning udløbet. Den er snuppet fra distancen. Så er der altså mulighed for tunesisk udligning. Chatali sætter den i kassen, men for mange skridt. Flotte frikast for inden. Og ham skal man altså også lige holde øje med os på hjemme på den anden side af skærmene hjemme i Danmark. Jet Chatali, bare 16 år gammel. Og nu fik jeg sagt, at det er årgangene 06 og 07, der spiller her i Cairo. Ham her, han er altså fra årgang 2008. Fylder først 17 år i næste uge. Spilleren med nummer 25 på ryggen over i højre side af det tunesiske angreb. Og så har han altså scoret 11 mål de første 2 kampe. Den næstmest scorende for det her tunesiske mandskab. Tuneserne kan også lave fejl. Så bliver der skiftet for første gang i den danske bagkæde. Jakob Dallager sætter sig ud, og ind kommer Mads Jørgensen. Spiller til daglig i KF Kolding. Og taget over senest mod USA. I dag der er han altså første mand fra bænken. Markering for passivt spil. Og det er godt sat ind af Mads Jørgensen med sin første scoring i opgøret, 3. i turneringen. Det er tæt på en ny tunesisk fejl. Karl Poulsen igen vaks i det danske mål. Og Wadi, der den her gang tester ham fra distancen.
Altså også bare 17 år gammel. Carl Poulsen står med 30% i de første 2 kampe i den her turnering. Bedst af de 2 første opgør mod amerikanerne senest. 10 redninger. 33% stod han med. Overplacering fra Emil Darling. Angrebsfejl fra Chatali. Der slår sig, det gør Kasper Kjærgaard altså også. Og der bliver også kaldt hjælp ind til den tunesiske højre bak. Vi kan lige se den igen her. Der er altså både lige en albue, der kommer ind og rammer Kasper Kjærgaard, der slår hovedet, samtidig med at Chatali han bliver sendt en ordentlig tur i brædderne. Ham vil de altså nødt undvære, en mand, der har fået masser af ansvar i de første 2 kampe, trods sin meget unge alder. Er i princippet ung nok til stadig at spille U17 i den kommende sæson. Og så er pausen også lige en fin anledning til at vende noget af det, som man måske kunne tænke, når man ser Mads Jørgensen komme ind som den første fra den danske bænk, efter at have siddet helt uden for truppen. Det var så også, fordi han var syg, at han var ukampdygtig, men trods alt en spiller, som først på yderste mandat er kommet med i truppen, efter Hjalte Langmark han blev skadet. GOG, bagspilleren, op til turneringen, og nu er han altså første mand inden for bænken. Er det så, fordi han har spillet sig op i hierarkiet? Det kan være, men det er altså også et U19-mandskab, der spiller efter lidt andre dyder og værdier, end de gør på for eksempel U21-landsholdet, som blev verdensmestre for en lille måneds tid siden. Når man er med U19, der er det altså meningen, at man skal spille, og at man skal have noget ud af turneringen, også inden for de 40x20, hvor man på U21 spiller mere resultatorienteret. Her på U19, der ville Dennis Bo Jensen altså ikke gøre sit arbejde, hvis ikke han fik alle mand i spil, og fik givet alle mand noget værdifuld slutrundeerfaring. Stor redning i det tunesiske mål. Holder Danmark fra at komme tilbage på kampens hidtil største føring på 4-1. Ja, eller 3 måls forspring er det jo så, men den havde de, da de var foran med 4-1, danskerne. Frikast til Awadi. Ja, den kommer der lige en hånd på fra Carl Poulsen. Står med 50% indtil videre. Stærk start i det danske mål og i det danske forsvar for den sags skyld. Svære arbejdsbetingelser for den tunesiske offensiv. Masser af pas til Silas Frank, der åbner for fløjen. Spiller til daglig i Skanderborg på deres U19-hold. Og skrev også for et par måneder siden kontrakt med Skanderborg AGF og skal være med i ligatruppen hos dem i næste sæson. Alt imens tuneserne går en ny fejl. Så er Danmark altså med muligheden for at få en ny kampens største føring. Dansk fejl. Og cirka et kvarter spillet i den første timeout skulle tages, så det er tuneserne bagud med 3 mål efter de første 15,5 minut. او ديمروني مصطفى او ديمروني تخدم عليه لاكوردو
ما نشوطوش من برا، ما نشوطوش من برا. سي مش حل شوط من برا. جو دي بري لاكوردو واخدموا مستسغلوا مستفك. يلا الولاد تونس En udmærket indledning på opgøret fra danskerne, men ikke uden fejl undervejs. Tuneserne, der langsomt har skiftet i deres bagkæde. Matluti kommet ind efter Chatali, han er gået skadet fra banen. Ligger så lige nu ind i et overgangsspil. Elias Meganem også kommet ind i den tunesiske bagkæde, sad helt udenfor i den seneste kamp mod Tjekkiet. Ja, den bliver grebet. Og shot up. Kontra mod Salamai. Oj, det er en stor redning igen. Han er altså startet fint i det tunesiske mål, ikke mindst, fordi de redninger, han har skulle hive til sig, det har været nogle rigtig store nogen af slagsen. El Bocci. Og så er straffekast til tuneserne i den modsatte ende. Alexander Jensen med en stor afbrænder, dem var der ikke mange af. Helt præcis en af slagsen. Senest mod USA. Og det var altså på hele 11 forsøg. 10 scoringer fra Skanderborg-fløjen. I det opgør. Magdi Teber får genvalg fra 7-meterstregen på trods af afbrænderen på sit seneste forsøg. Scorer sit 4. mål i kampen. Afbrænder for Frank. Spørgsmålet er, at man også lige har en hånd på den, Borgi. Gustav Bundgaard også kommet ind i højre siden af det danske både angreb og forsvar. Og en af de to, sammen med Mads Jørgensen, der sidder helt udenfor på grund af sygdom mod USA. Scorede 4 mål i det første opgør mod Tjekkiet. Spiller til daglig i Bjerringbro Silkeborg, hvor han er blevet belønnet med en 5-årig kontrakt, så altså også en mand, de har forventninger til i BSH. Alexander Jensen tager revanche. Masser af fart i fødderne på ham her. Der med en scoring i de aller sidste sekunder mod USA bragte sin mål totalt op på 10 i det her opgør, og dermed også sig selv op i spidsen af topscorelisten internt på det danske hold. En enkelt foran Emil Darling, der har scoret 10 gange de første 2 kampe. Alexander Jensen med 11 inden det her opgør. Og ja, hvad sker der der? Matluti, der reducerer netop, som det ser ud som om, at Danmark de havde afværet en trussel fra det tunesiske angreb. Ja, det er altså Karl Poulsen, der sender den direkte ud i handskerne på Matluti. Jeg tror lige, han bliver slået over næsryggen.
Mads Jørgensen 2 minutes og suspension. kaster for også player en number 21, udvisning af sig til Ali Ben Nawa Ali from Team Tunisia. Ben Nawa. Jeppe Poulsen ind på den danske streg igen i overtallet. Snor Bang har vi karriere derinde i Frederik Nygaards sygdomsfravær. Snor Bang, der ellers normalt er bagspiller. Goal Silas for Frank Denmark. tager revanche på Player fløjen. number 18, Silas Frank. Tunesisk fejl. Og så er der tomt mål. Og det bliver udnyttet af Karl Poulsen, And goal for der kroner Denmark. 20 rigtig Player flotte number minutter one, i starten af opgøret med Poulsen. en scoring nu også. Har været en rigtig, rigtig sikker sidste skanse for danskerne, som ikke bliver mindre vigtigt i fraværet af Emil Vinter-Juhl, der fik lov at starte kampen mod amerikanerne senest, siden han blev sendt hjem med en skade. For mange afleveringer for tuneserne kontra modsatte vej. Og Bundgaard til dansk 5-målsføring. Goal for Denmark. Player number 17, Holder tuneserne i. Gustav Den er på solid afstand nu, danskerne. Gustav Bundgaard, der blev kåret til årets talent i Bjerringbro-Silkeborg i sidste sæson, hvor han spillede en rigtig fin sæson i U19-ligaen, samtidig med at han også blev introduceret på første holdet ligaholdet i Bjerringbro-Silkeborg i Nikolaj Øvrigs Goal for skadefravær. Tunisia. Player number 6, Mustafa Det er en rigtig fin Shmour. scoring af Shmour, der kæler den ind fra en halvspidsvinkel. Ja, den går han på. Halvspids chance, Silas Frank. Goal for Denmark. Drejer den lige Player indenom number 18, Elias Bocci. Silas Frank. Også vigtigt, at han kommer godt i gang. Silas Frank. Ikke den bedste start på turneringen. Han har fået bare 5 afslutninger de første 2 kampe og kastet 2 scoringer af sig. Hans marker på højrefløjen, Vilas Gram, har haft det endnu værre. 3 på 7 i de første 2 kampe, så altså også en dansk højrefløj, der Player number 9, Asser godt kunne bruge at komme lidt i gang. Maslouthi. Maflouthi reducerer for tuneserne. Det er godt blæst ind af Mads Jørgensen. Goal for Denmark. Player number 31, Mads Jorgensen. Tager sig lige lidt til skulderen. Så ud til, at han slår sig en lille smule i skudøjeblikket.
Finder altså plads igen, og Fluffy, han er kommet rigtig godt ind, efter at have erstattet en skadet Chatali på højre bakken. Går spids dernede igen. Silas Frank, men nu har han altså fået tur i den. Han spiller med større og større selvtillid. Ja, nu beder han altså også om en pause. Jeg ved ikke, om han slår sig, eller om det simpelthen bare er luften, han døjer med. Så er det altså også værd lige at påpege en gang mere. Det er altså nogle danske spillere, der render rundt med nogle helt anderledes fyldte energidepoter, eller mangel på samme, end de normalt vil gøre. Nærmest hele truppen var lagt ned med sygdom op til kampen mod USA, hvor det nærmest bare handlede om at få nok mand på holdkortet til at kunne få afviklet opgøret. Den sygdom, den hænger altså, selvom det er med pil op for det danske helbred, stadig lidt fast i den danske trup her til opgøret mod Tunesien. Kan også have noget at gøre med, at den spiller som Silas Frank kan går og tager sig til knæene på den måde her og beder om at få en pause. Det betyder også, at Vilas Kram har gjort sig klar. Samtidig med, at Danmark de bragte sig foran med 6 mål. Der bliver det lige en kende for optimistisk for Mathlouthi. Det gør det også med den her aflevering op i banen mod Bundgaard. Han ender med at kaste en fin mulighed af sig. Ligner ellers lige en misforståelse mellem Chatali, der er kommet ind igen, og så Mathlouthi. Ender også med at finde ham i overgangen i stedet. Og Chatali med sin første scoring, 12. i turneringen. Bundgaard trækker straffekast. Og det er Alexander Jensen, der tager sig af det. Goal for Tunisia, player number 8, Mohamed Zardoum. Time out for Team Denmark. Frans 2. Bøjsen ind i midten. Få åbnet det godt op her. Du bliver i midten, Jeppe. Laver du et langt zoneskifte. Ikke også? Får vi Bundgaard op over. Se om du kan holde afstand. Vinde den løbekamp hernede. Og så rykker du bare med ind under her. Og hvis han går tidligt op, så sætter du bare en sættescreening.
så du kører det ligesom Frans 2, lang start her, over, men på bolden fra Mads af. Ikke også? Er det med? Hjem og stå, så for at I ikke begge to kommer op, og vi fortalt rigtigt. Dennis Bøge Jensen, der tager muligheden for at sætte Danmarks formentlig sidste angreb i første halvleg op med sin første timeout i opgøret. Og så er det også en fin anledning til lige at vende det her danske hold. Forventninger til dem fremad i turneringen, netop som vi har set U21-herrene vinde guld. Så er det altså et dansk hold, der ikke kun i sygdomsmæssig forstand er svækket, efter de vandt sølv til U18 Europamesterskabet sidste år. For fra den turnering, der mangler de altså deres 3 mest scorende spillere. Oscar Møller Jacobsen, Gustav Sunesen og Hjalte Langmark. Sidstnævnte uden med skade, Gustav Sunesen og Oscar Møller Jacobsen også blevet hjemme. Ligesom de også mangler Frederik Møller Wolf, der var første målmand for det danske U21-landshold, altså årgangen ældre. Derudover er en lille håndfuld spillere ladet blive hjemme, hvis de har haft nævnværdige roller på et ligamandskab, der skulle forberede sig til den kommende sæson. Derfor ser vi altså også endnu en gang et eksempel på, hvordan der bliver roteret lidt mere på U19-regi, end der gør på U21. Og derfor altså også et dansk hold, som nu vel er rigtig talentfuldt, men ikke nødvendigvis er stor favorit til at gå hele vejen til den her U19-slutrunde. Og unægteligt også kunne være i en stærkere forfatning, hvis det var det, man gik all in på. Scoringer i begge ender. Nu Thomas Laksen for dansk vedkommende inden pausen. Og Tunesien svarer hurtigt tilbage. Maskinskyderi i slutningen af denne her første halvleg, der ender med 19-14 til Danmark, der kan tage en 5-målsføring med sig ned i omklædningsrummet. Dermed også en lille pause til de danske hårdt ramte drenge på fysikken. Det er nok noget, de godt kan bruge. Vi andre vil tage det samme, og så er vi tilbage med anden halvleg af sidste gruppekamp til U19-VM for Danmark om et lille kvarters tid. Mohamed Benfrej, der er kommet ind i bagkæden for tuneserne. Ny mand fra 7-meterstregen. Ben Nauer, der scorer sikkert og taget over for Tibba i anden halvleg. Karl Poulsen, der har fået lov til at starte i det danske mål. Også fra anden halvleg start efter at have stået en rigtig, rigtig fin kamp i første halvleg.
Ja, det kaster en udvisning af sig. Duellen fra Emil Darling. 2 minute suspension for player number Masloufi, 9, Asel der må sætte sig ud. Masloufi from Tunisia. Og dansk hold, der er tilbage i startopstillingen. Jeppe Poulsen ind på stregen. Jakob Dallager, Magnus Bøjsen, Emil Darling i bagkæden. Goal Silas Frank for og Kasper Denmark. Kjærgaard på de Player to fløje. number 4, Kasper Kjærgaard. Han bruger altså sin højde godt på den her form for afslutninger, som han ynder. Og bruger ofte Bjerringbro Silkeborg-fløjen. Afslutning for højt leje. All for Tunisia, player number 17, Ryan Benfrad. Det er godt sat op af Darling. Goal Indtil for Dallager. Denmark. Player number 5, Jakob Daller. Og der var der altså nærmest 2 mand fra det tunesiske angreb på vej ud for at skifte. Men målmanden angriber med tomt mål. Så altså også, det kaster en arm af sig. Øj, den bliver Goal for smadret op i det Tunisia, lange hjørne. player number Ben Fredge, han er 17, altså kommet ud som lyn og torden Ryan til Benfrad. anden halvleg. Startede på banen mod Tjekkiet. Mohamed Ben Fredge havde ikke nogen stor kamp. Han nærmest allerede bedrevet mere i de første 4 minutter af anden halvleg af det her opgør, end han gjorde i det seneste. Emil Darling lægger bolden sikkert ind i modsatte ende. Ben Fredge, han fortsætter altså bare. Ham skal de have styr på. I anden halvleg. Suverænt mest farlige tuneser efter pausen. Og så bliver der også åbnet i målet fra en ny mand mellem stængerne. Ben Nasser kommet ind. Og Silas Frank, der går ned og trækker en udvisning til sig. Player number 18, Silas Frank from Der er Denmark. blod på tanden til tuneserne. Ja, for begyndelsen af anden halvleg. Silas Frank, der spillede flot første halvleg, dansk topscorer i de første 30 minutter. 4 mål på 5 forsøg. Mila Skram kommer ind i hans udvisningsfravær. Kjærtali begår angrebsfejl. Godt kommet ind af Kasper Kjærgaard. Det er godt. Goal for Emil Denmark. Darling. Player number Helt nede i bunden af målet. Emil Darling. Hurtigt opgiver kast fra Tunesien.
men også med et frikast. Knækker lige til sin egen højre. Lægger den helt ned i bunden af målet modsat. Fremragende. Eksekveret. Af Emil Darling. Men Ben Fritsch, han er altså fuldstændig ustyrlig i det tunesiske angreb. 4. mål på 4. forsøg efter pausen. Efter slet ikke at have været en del af kampen i første halvleg. For mange skridt fløjtes der på Magnus Boysen, der heller ikke er i gang med sin største kamp i den danske landsholdstrøje. Den her går han også forkert af, efterlader rigtig meget plads til Ben Nauer på den tunesiske højrefløj, og så er de altså kun bagud med 3, tuneserne. Darling aggressiv. Og det her meget offensiv tunesiske forsvarsudspil i anden halvleg. Fremprovokerer en ny dansk fejl. Og så er tuneserne inden for 2 måls afstand. Emil Darling appellerer for fod på. Svært at se lige fra den vinkel her, synes jeg. Om det er en fod eller en hånd, der kommer i vejen for hans indspil til Jeppe Poulsen. Så er der altså en tuneser i gulvet, der har slået sig samtidig. Svært ved at se præcis, hvem det er, det drejer sig om. Det er Magdi Tepper. Ham vil jeg altså nødig undvære. Her det er Jeppe Poulsen, der lige falder ind på siden af knæet. Det ser altså ikke godt ud. En lille dansk delegation med til at bakke de unge drenge op. Stor bang ind på den danske streg igen til at aflaste Jeppe Poulsen. En ny dansk fejl. Det er heldigt, at de får lov til at holde fat i bolden. Centimeter fra, at Ben Nasser han lige kan skubbe den det sidste stykke ud over baglinjen. Der skal lidt mere is i maven på det danske angrebsspil nu. Det her offensive udspil fra starten af anden halvleg, det har de altså svært ved at kontrollere lige nu. Det her er stærkt for at presse tuneserne helt tilbage på buen. Og der er de altså prisgivet overfor GOG-markerskabet Boysen og Darling, der brillerer. Også 2 spillere, som i den grad har fået øjenbryn til at løfte sig. Ikke bare hjemme i Danmark, men over hele håndbold-Europa, efter de var med til at vinde AF Youth Trophy U18-turneringen. U18-versionen af Champions League, der for første gang løber stablen i denne her sæson. Magnus Boysen, der blev kåret til MVP i Final Four-turneringen, der blev afviklet i Køln sideløbende med seniorversionen af turneringen. Også Emil Darling spillede stort der. 8 mål i både semifinaler og finale. En turnering, som GOG vandt
meget, meget overbevisende trumlede først Pellester i semifinalen, og så Vestpræmiefinalen. Villa Skram åbner for højrefløjen. Player number 11, Villa. Og svarer tilbage på Tunesiens reducering kort forinden. Godt puttet ind til Shimour. Player number 6, Mustafa Shimour. Og de fortsætter altså bare med at trumle på, tuneserne her efter pausen. Det er godt lagt ind af Magnus Boysen. Og målene vælter ind i begge ender lige nu. Tunesien, der har scoret hele 9 gange i de 10,5 minutter, der er forløbet efter pausen. Det betyder altså også, at der er blevet skiftet i det danske mål. Johannes Dalsgaard, der er blevet fløjet ind fra Mors Thy efter skaden til Emil Vinterjuhl i kampen mod USA. For sin slutrunde debut. Der kommer de altså i problemer, hvis de vil efterlade så store områder til enkelte forsvarsspillere. Men Magnus Boysen i topfart. 2-minute suspension for player number 17. Ben Fretch, der må ud at sidde i 2 minutter. Overbevisende dansk overtal. Kasper Kjærgaard med sikker afslutning til sidst. Og så holder de lige tuneserne i armslængde igen. Endnu en gang ændringer i den tunesiske bagkæde. Yetbuchi kommet ind nu. Her med nummer 44. Så Tali får straffekast. Ben Mauer får lov til at tage straffekast for anden gang i streg. Og brænder på Johannes Dalsgaard. Velkommen til verdensmesterskaberne. Igen ingenting til Boysen, der brænder stort på en Esborgi, der er kommet ind i Tunesien-målet igen. Havde en håndfuld store redninger i første halvleg, inden han blev afløst af Ben Nasser. Endnu en redning fra Dalsgaard. Og de tæpper, der trykker af fra distancen.
Bundgaard viser hurtige fødder. Goal for Denmark. Stærk duel, lige så stærkt sat ind. 17, Gustav Bundgaard. For mange skridt. Og så er der altså plads den modsatte vej. Jeppe Poulsen. Og så er Danmark foran med 6. Tunesien Goal for Denmark. kommet ned på jorden igen efter en rigtig, rigtig flot start på de sidste 30 minutter. Men Danmark holder hovedet koldt. Arbejder sig stille og roligt tilbage i opgøret igen. Og med et synes de rødklædte at være i fuld kontrol igen. En ny redning af Dalsgaard. Rigtig fint indhop, han er i gang med at præstere. Meget, meget tæt på en teknisk fejl af Magnus Boysen. Ny stor afbrænder af den lille danske playmaker. Han har altså ikke haft heldet med sig i afslutningsøje med i det her opgør. Kan skabe rigtig, rigtig meget, men der skal selvfølgelig være noget slutprodukt. Og også mere, end der har været i det her opgør. Tunesien med timeout. Det er også ved at være sidste udkald, hvis de skal få den sejr, som er alfa og omega, for at de kan snige sig med videre i mellemrunden. Det ser svært ud lige nu. Og danskerne der også bliver givet en mulighed for lige at samle tropperne. ما انت جابش تعدي فوقهم هكاك جو ديبري العبوا من قريب. اي ريان يا جوعه يا جوعه حرك حرك. Ja, fik vi tjekket statistikkerne. 2 mål på 6 forsøg er han nede på nu. Magnus Boysen. Skal vi selvfølgelig også huske, var blandt den håndfuld af spillere, der blev nævnt af Dennis Bo Jensen, som værende dem, der er blevet hårdest ramt af sygdommen, i hvert fald dem, som sygdommen stadig har det bedste tag i her et par dage efter, at det først opstod sygdomsproblemerne. Man skal selvfølgelig også lade tvivlen komme den hurtige playmaker til gode og sige, at vi stadig har det bedste til gode fra Rasmus Boysen. Ikke Rasmus Boysen, Magnus Boysen, undskyld, i den her turnering. Danmark lagt sig frem i en 5-1 med Snorbang i spidsen efter timeouten. Shatali. Et stykke 16-årige tuneser tæsker den der op i toppen af målet. Måske han også skulle have gjort en lille smule mere ved den, Johannes Dalsgaard derinde, men han får altså trukket den tilbage i målet. Shatali, ikke nogen nem afslutning, han begiver sig ud i der.
Plads til Vilas Gram. Scorer sikkert. Goal for Tuneserne har Denmark. sværere og Player sværere number ved at 11, Vilas styre danskerne i deres offensive forsvar. Og det er altså også tydeligt, at det er en Vilas Gram, der lader forløsningen bryde ud, når han scorer undervejs i den kamp her. Bare 3 mål på 7 forsøg i turneringen indtil dagens kamp. Dansgaard fortsætter i det danske mål med at gøre det rigtig, rigtig fint. Det er også lige før, det er en fordel at være blevet flået ind senere i turneringen, og hele holdet har lagt sig med Kai Romeo. Så er han nærmest det tætteste, man finder, når man kommer på en frisk og veludhvilet håndboldspiller, Johannes Dalsgaard, og det har han da også vist her mod Tunesien i sin første kamp. Der er altså for godt fat i Magnus Boysen til at slippe for en udvisning her. Chamur, der må ud af sæde. Emil Darling ind og styre overtalsspillet. Som vanligt. Det er meget, meget tæt på en dansk fejl. Magnus Boysen får lov til at snige den med. Og så også lige en lille forløsning for ham efter nogle store afbrænder. Advarsel til den tunesiske bænk. Der appellerer for, at der skulle være fod på bolden fra danskerne. Svært at se fra den vinkel, vi er begunstiget af, synes jeg. Her kommer så en teknisk fejl fra tuneserne. Kjærgaard afsted og scorer et tomt mål. Plus 8 for Danmark, og som tidligere nævnt, så kan Danmark altså tåle et nederlag på helt op til 8 mål. Og stadig komme med som et af de 2 øverste hold i gruppe H, og dermed komme med videre i mellemrunden. Derfra så synes jeg godt, vi kan sætte 2 streger under, at det bliver en mellemrunde med dansk deltagelse, og med al sandsynlighed også en mellemrunde med Danmark, der kommer over som gruppevinder. Og det betyder altså, at kampe mod Japan og Egypten venter mandag og tirsdag. Vi har stadig til gode at finde ud af, hvilken rækkefølge de 2 modstandere de skal mødes. Det bliver vi klogere på, når der bliver spillet puljefinale i gruppe G kl. 18:30 i aften, hvor Japan og Egypten mødes. Vilas Gram brænder på Ben Nasser, der også slår sig. Jeg ved ikke lige, om der ryger en hånd op, skulle jeg til at sige, men han rammer ham i ansigtet, det så jeg ikke på ved første øjekast. Der synes jeg da også, det ligner, at den rammer skulderen. Det kan selvfølgelig godt være, at den lige rører fra ansigtet og ned på skulderen efterfølgende. Hvis den rammer en kropsdel, før den rammer ansigtet, så er det selvfølgelig ikke noget, der skal kaste en udvisning af sig. Dermed ikke sagt, at det var det, der skete i tilfældet her. Men en ting er sikkert, eller næsten sikkert, jeg tør godt selv skinnet før bjørnen er skudt i den her sammenhæng. Danmark vil altså stadig være puljevinder, selv hvis de skulle ende med at tabe med 2 mål til Tunesien. Og hvis de ender med at blive puljevinder, som alt tyder på lige nu, altså venter der altså mellemrundekampe mandag og tirsdag. Det vil betyde, at man skal møde nummer 2 fra gruppe G
mandag kl. 18.30. Og tirsdag møde nummer 1 fra gruppe G kl. 4:15. Selvfølgelig begge kampe, som du kan se her hos os på Viaplay og TV3 Sport. Magnus Boysen med et løbeskud pynter lidt på sine egne statistikker her mod slutningen af opgøret. Straffekast til Chatani. Og det er sat Boysen pakker op i feltet. Nej, han står selvfølgelig ikke med fødderne placeret i gulvet, kaster sig måske lidt ind fra siden, men i feltet står han altså ikke, Magnus Boysen. Goal for Tunisia, player number 88. Tredje straffekastskytte i spil. Det er det ikke. Det er Magdi Teber, der er tilbage i aktion fra 7-meterstregen. Alexander Jensen, Silas Frank kommet ind på de to fløje. Emil Hansen også kommet ind i den danske bagkæde efter små 50 minutter udenfor. Dansk timeout. Dennis Bo Jensen, der lige vil slå fast med 7-tommers søm, at det bliver dansk sejr, og dermed også dansk puljesejr. 7 minutter tilbage. Spiller 6-0. Spiller vi 5. 5, vi har ikke særlig meget tid. 5. Du rykker i plus. Du går all in den her vej. Du kommer bagom her. Klar på, hvis han går over, så stiller du en skridt på benene, klar til at få den. Ja, klar til at få den der. Hvis de dækker 6-0 igen, skal vi tilbage til dobbeltaftalerne op i angrebet. Dækker de det der aggressive 5-1 nu her på den første bold, så er du bare tæt på her, Vilas, eller hvad Silas, så løber du afsted den vej over af. Så ser vi, om ikke vi får noget herovre i mit. Der bliver noget tilføjt der. 5-1, 6-0, 5 med kryds. Kom her. 1, 2, 3, Danmark. Vi må lige vente en lille bitte smule, før jublen den endegyldigt kan bryde løs på lægterne for de medrejsende danskere, der dog må sidde med relativt god ro i maven. Og en god fornemmelse for, at det er Danmark, der tager tredje sejr på stribe uden de store problemer og kan gøre sig klar til mellemrunden. Forhåbentlig med al sygdom helt ude af kroppen. På det tidspunkt har altså lige en hviledag mere i morgen, før det går løs mandag og tirsdag. Det er godt lagt ind til Chamour, der fortsætter med at spille rigtig, rigtig fint inde på den tunesiske streg. Og det er ellers meget smart af Boysen. For mange skridt vurderes det. Her kampens dommerduo. Tunesien smider hurtigt bolden væk. Slukkede tuneser på sidelinjen. For hvem det langsomt går op for. At muligheden for en mellemrunde glider med hende.
i hvert fald et af de helt store mirakler, de skal hive frem, hvis det skulle kunne lade sig gøre. Det kræver, at de vinder de sidste 5 minutter med 7 mål. Og nu 8. Goal for Denmark. Player number 33, Alexander Jensen. Samtidig er der altså en lille duel, der udspiller sig mellem Alexander Jensen og Emil Darling om, hvem der skal kunne fortsætte med at kunne kalde sig dansk topscorer. Alexander Jensen, der er jo altså 2 topscorerværdigheden alene i de aller sidste sekunder af kampen med USA. Nu har han scoret 4 gange i dag, Emil Darling med 5, så det vil altså sige, at de ligger side om side med 15 scoringer efter de første 3 kampe, som det ser ud lige nu. Player number 2, Jeppe Poulsen from Denmark. Jeppe Poulsen, præsenteret for 2 fingre i vejret, må lige sætte sig udenfor i 2 minutter. Smart Ben Fritsch med 6 scoringer, alle faldet efter pausen. Har virkelig spillet stort i den her anden halvleg. Nu er også pause til Magnus Bøjsen i den danske bagkæde her mod slutningen. Så Emil Darling er altså kommet ind igen, så kan det være, han kan nå at snuppe topscoreværdigheden i gruppespillet alene. Markering for passivt spil. Og så er det Darling til Jensen. Det er en smart løsning. Faker lige, at han løber ud af overgangen. Alexander Jensen løber sig ind på stregen i stedet. Ny redning af Dalsgaard. Der er kommet rigtig fint ind herfra. Ja, ikke helt starten af anden halvleg, men kort ind i anden halvleg fik han sin første slutrunde minutter. Efter at have erstattet en skadet Emil Winterhjul. Og det har han gjort rigtig fint. Og de danske målvogtere, der dermed også til sammen er kommet markant bedre i gang, end de var i de 2 kampe forinden. Også et vigtigt lille parameter at få med. Og så, så kunne jeg godt tænke mig lige at se den der igen, for hvad er ideen lige med, at Johannes Dalsgaard, han kunne nok ikke have nået den alligevel. Men det er altså som om han lige tripper på kanten af feltet, som om han er bange for, at han ikke må løbe derind. Jeg tror lige, det spiller ham et pus. Og Tunesien er på vej mod tomt mål. Og han løber rundt på dele af banen, som han ikke betræder så ofte. Emil Darling. Så står det 16-16 mellem Alexander Jensen og Emil Darling igen. Og det er altså glimrende smidt ind, det der. Emil Darling, der har minimeret fejlraten i dag, og samtidig meget effektiv i sine afslutninger, ligesom han også har været det indtil videre i turneringen. Betyder altså, at han lige nu har scoret 16 mål på bare 19 forsøg i de første 3 gruppespilskampe. Voldsomt imponerende. Meget smart smidt rundt det her med Kusai Ben Slammer. Rodet dansk angreb. Goal for Denmark. Player number 33, Alexander Jensen.
noget spillerne selv er specielt involveret i. Men historien gentager sig altså fra kampen mod USA. Alexander Jensen, nu dansk topscorer. Den sniger sig lige ind. Afslutningen fra Mafluthi. Og det bliver det sidste, vi får at se i den her gruppekamp. Det er Danmark, der tager en sejr på 37-31 mod Tunesien, og dermed bliver det 3 på stribe for de danske U19-herrer til VM-slutrunden i Kairo, Egypten, og dermed så kan de altså også kalde sig gruppevindere af pulje H, og kan lige så stille begynde at forberede sig til mellemrunden, som bliver indledt på mandag. De har lige en lille hviledag i morgen, og så er det altså tid til at gøre sig klar til at møde Egypten og til at møde Japan. De finder ud af, hvilken rækkefølge de skal møde de to mandskaber senere, når der bliver spillet puljefinale i gruppe G mellem netop de to mandskaber. Faktum er, at Danmark de møder nummer 2 i gruppe G mandag aften kl. 18.30, og de møder nummer 1 i gruppe G tirsdag kl. 16.15. Og det er selvfølgelig kampe, som du begge to vil kunne se her hos os stadig til gode, at blive helt sikkert, om det også bliver på Tag Sport under alle omstændigheder. Så er det i hvert fald på Viaplay. Og så håber vi, at I vil sætte jer og se med her til U19 verdensmesterskaberne i Egypten. Emil Darling, jeg tror, de fik sagt player with number 5. Det er altså player with number 8. Emil Darling, der tager prisen som player of the match til sidste gruppekamp her mod Tunesien. En rigtig, rigtig fin optræden for Emil Darling. Endnu en gang med 6 scoringer, der bringer sig op på 16. Sammenlagt mere end 5 i snit i et veloverstået gruppespil for ikke bare ham, men det danske landshold, der nu kan booke billet videre i turneringen og begynde at gøre sig klar på endnu mere spændende kampe, der skal spilles mandag og tirsdag i næste uge. Først og fremmest så er det altså første kamp, der bliver spillet kl. 18.30 mandag aften, og der håber vi, at I vil sidde med og sidde klar til at have på de danske drenge endnu en gang, der skal fortsætte deres videre færd til de her U19 verdensmesterskaber. Herfra er det Oliver Romme, der vil sige tak, fordi I så med her til eftermiddagen, og på gensyn.